Nu må I godt. Flot tricks. Du må godt gå derom til traileren med den, Randi, og tilbage. Ikke den vej, den anden vej, der bliver græsset så vådt lige om lidt. Har du også lært det? Nej, du skal ikke blive turen. Nej. Bare gå. Ned med hånden, Randi. Så gå med den. Jamen, den vil også gå med Bamse. Okay. Så gå med den, Randi. Randi, du skal holde den igen jo.